de små gavle. Det er junglebad. Det er det altså. Junglebad. Da, da, da. Det gjorde du godt, skat. Ja. Du er meget. Du er med at åbne. Ja. Og så er der lige en... Kan vi se? Nogle vasketaps. Ja, vasketaps med en. Så hvis nu de får... Altså, det er gjort de blå. Det er rigtigt. Så må du godt have en med. Helt, hvad er det? Hold det. Det er rullet derfor. Så vil vi se, hvad der er andet. Hvad for nogle farver? Er det her? Jeg tror, den er den her. Der er ikke helt lige. Nå. Ej, men det var fældig godt. Det er ekstremt meget, der er ikke andet. Læg. Og fylde. Ja. Må vi lige bare dele? Ja. Så kan Der er hjemmetræning. Ja, det er fedt. Hvor mange skulle du lave? Jeg skulle bare lave 3. Okay. Godmorgen, må jeg prøve at se. Godmorgen, og velkommen til. Det er fredag, ja, og velkommen til, siger Dagmar. Dagmar, hvad laver du? Jeg skal lave et nisselandskab. Et nisselandskab? På det her. Og på tasken. Mm. Smart. Hvad skal du lave, Vera? Du skal lave et glas. Så har vi sådan nogle glastusser til det. Det og vigtigst af alt, så har vi fået købt limstifter. Mm. Ikke? De står der. Sådan nogle Elsa nogle. Wow. Mm. Oh. Nu har jeg lavet hjertet forkert. Lavet hjertet forkert, men så må du vende den rundt, og så lave igen. Se, de har alle de her stearinlys. Skal jeg lave alle dem? Nej, der må jeg også lave nogle. Men det er faktisk dem, som vi fik. Vi laver to af hver. Ja. Det var faktisk dem, vi fik vores dessert i til nytår. Kan I huske det? Vi fik sådan en chokoladedessert. Mm. Men nu bruger vi dem til at pynte fint og have stearinlys i. Der er lidt stearinlys i. Nå, det gør ikke så meget. Bare det ikke kommer udenpå, for så kan man ikke tegne på det. Det er ingen. Mm. Så. Sidder du med en Anna og Elsa Blyant også? Ja. Ej, det var da sjovt, hva'? Så er det både Anna og Elsa Blyant og Anna og Elsa Lee. Mm. Der er også nogle andre hernede, måske. Er det? Ja. Jeg tror, jeg skal bruge en af dem. Okay. Men det er fredag, og de store børn passer de små børn i dag. Og det tror jeg godt kan lade sig gøre. Det håber vi. Vi håber. Hvis de ikke gider. Det gider de helt vildt godt. Ellers må I passe de store, ikke? Det kan være, I er bedre til det. Det er vi ikke. Tror du ikke det? Det tror jeg også, I er. Vi er gode. Jo, I er gode til at passe. Yeah. Ja. Men kan I give det selv? Ja, det kunne I gøre. Nej, det må vi ikke. Nej, det må I ikke. Nej, de store børn er sammen med små børn, og de skal lave spaghetti bolognese. Der må vi ikke prøve at passe os selv. Nej. Det er alt for længe siden. Har I prøvet at passe jer selv? Hvornår? En gang du var oppe at handle. Nej, jeg var ikke oppe at handle. Du var ikke noget stoppet hente bærsen. Jeg kørte op til busstopstedet. 3 kilometer væk og hentede Bertram, og så var I på FaceTime imens. Ja. Mm. Men det var nok lige hjemme, det tænkte jeg faktisk tit om det der. Det er sjovt. Så var det lige hjemme i 30 sekunder. Ja. Det er fordi, du ikke har klippet. Ej, men jeg er da simpelthen så dum. Det er da helt vildt. Fjollet mor. Du har tegnet på hovedet, det der var. Har du tænkt over det? Vi laver en ny. Er der en, der skal lave rulling også? En glimmer? Nej. Glitterrulling? Nej, flere. Vi har flere af de der toiletruller, jeg har gemt på. Vi har masser af en. Ja. Bruger vi det også til mig? Ja. Skal vi se. Håndledet.
bar og restaurant derude, der glas. Ja. Det er noget, man hænder med. Det ligger meget godt, det her sted. Super godt. Det er den weekend, skal jeg sige. Ja, ja.